Det er forår. Det er ved at være slut april. Der er de første rapporter om enkelte hornfisk, og jeg vil gerne lige nå ud og smage på foråret og fange et par fisk. I hvert fald et par havre, inden at hornfisken indtager kysten. Og jeg er på en ny plads i dag. Vi kan sige, at det er Vestsjælland, og det er en plads, jeg aldrig har prøvet før. Så jeg synes, det bliver sjovt og spændende, og på en eller anden måde, så har jeg et lidt større forhåbning til fiskeriet, når jeg ikke kender pladsen i forvejen, fordi jeg bliver ikke lige så hurtigt skuffet, hvis jeg ikke finder fisk. Så jeg ser frem til et par timer her, slår hovedet fra og bare jagte nogle havørreder. Men følg med. Okay, det er mega sjældent, at jeg ikke ved, hvor jeg skal starte, når jeg er ude at fiske, men lige præcis den her kystplads er der altså bare mulighed på mulighed på mulighed. Jeg har slet ikke nået derhen, hvor jeg egentlig ville starte. Nu prøver jeg lige her. Jeg ser simpelthen for godt ud til, at jeg kan gå videre, så nu giver vi den lige et skud her, i hvert fald et kvarters tid. Så ser vi, om der ikke er en fisk. Som jeg også sagde indledningsvis. Altså man finder hurtigt et nyt sted, hvor man har lyst til at prøve fisk, når man aldrig har været på den her plads før. Og det er jo også ret generelt, når man besøger en ny plads, fordi man er ikke forudindtaget. Altså hvis jeg får en fisk her lige om lidt, så kan det jo godt være, at jeg starter med at gå herned næste gang. Og så fisker jeg på nogle af de pladser, hvor jeg ikke fik fisk efterfølgende. Men lige nu, når jeg ikke rigtig har fået fisk her, så synes jeg jo alt det lugter af fisk. Og det gør det nok også, kan man sige, og det er det, der er nok er værd nogle gange at blive ved med at holde ens muligheder åbne og ikke være forudindtaget, når det kommer til havre, fordi de kan stå hvor som helst. Selvfølgelig er der altid nogle hotspots, men man finder i hvert fald ikke nye hotspots, hvis man ikke opsøger dem og leder. Måde er en ubalance i helt lækker blankfisk. Grønlænder. Og vel med dig. Det var skønt. Endelig har glemt nettet, så gør det ikke noget, at det ikke er en større fisk. Ja. Honey shrimp varianten her, der er godkendt, må man sige. Lad os se, om der står flere fisk.
kunne godt være. Jeg vil lige ud og prøve den yderste print herude, som også ligner et lækkert rev med store sten. Egentlig så skal det ikke være en lang tur i dag, men man kan jo lige så godt lige prøve lidt af de forskellige pladser her. Når jeg nu skal hjem til familien om lidt, så er det dejligt at vide, at jeg lige har nået at se pladserne anden. Så næste gang, når jeg kommer, så kender jeg. Jeg mærkede et par nap her nu. Desværre så skete det hver gang, jeg lod fluen synke. Og jeg måske havde mindre fokus på fiskeriet, og så mærkede jeg de her små kendte træk i linen. Men ikke noget, jeg kunne nå at give modslag til. På vejen over til pladsen, der fandt jeg faktisk noget interessant. Skal vi se her. Den ligger i min lomme. Jeg fandt simpelthen den her fine sag, hvor man kan se afslag her. Det er formentlig en skraber fra stenalderen. Eller et bord. Den har i hvert fald været slået til. Og det er meget spændende, når man går her langs stranden, og der er så mange sten, og man så meget elsker at samle op. Lige at undersøge og se, om der er noget. Så kan man være heldig at finde sådan nogle ting her. Så den tager jeg også med mig hjem sammen med den fine fisk, jeg fik tidligere, og det lille søpindsvin. Men dagen er ikke slut endnu, så lad os se. Jeg fik lige sagt, at man kunne være heldig at finde ting, og den er ikke særlig flot, men fandt jeg altså en lille kerneøkse, som er ligget og blevet vandrullet her fra stenalderen. Og de ligger altså bare her på stranden. Jeg havde gået 1 minut, og så lå der lige sådan en her. Og den er næsten uden form mere, men den er helt tydelig. En lille kerneøkse fra stenalderen. Så det var bare dejligt. Det blev en super tur. Nyt spot her for mig. Det blev til en enkelt god fisk, en grønlænger, skyde på 45 cirka. Det var måske ikke lige, hvad jeg havde regnet med. Jeg havde måske håbet på lidt flere fisk. Men jeg har fået et par nap, og det var egentlig også okay, når man siger, det er første gang, jeg er her. Så egentlig en succes. En dejlig dag. Det kan man ikke klage over. Og så har jeg set marsvin. Jeg har fundet en lille stenalder, skraber eller et bord, og en miniøkse og et tøbensvin. Og en fisk. Så det har været en succes, og nu er det egentlig bare lidt op med tøjet, og så tilbage til bilen. Jeg tænker på, at det bliver en varm tur. Solen, den brænder i hvert fald fra næsten skyfri himmel. Men det var fedt, og godt det lykkedes, på trods af, at jeg glemte både net og linekurve. Det husker jeg næste gang. Vi ses.